Sidste gang jeg lavede en quiz her på kanalen, gik det lidt blandet. På nogle punkter rigtig godt, på andre punkter gik det af helvede til. Men selvfølgelig skal man ikke lade sig slå ud af det. Som I kan se på skærmen her, så har vi endnu en gang nogle quizzer klar her. Det her er den første. Jeg tror, jeg vil tage cirka 3 quizzer i den her video her. Først og fremmest starter vi altså med den her Who didn't play for this team? Altså, hvem spillede ikke for det her hold? Og ja, undskyld på forhånd, at belysningen er ikke den bedste. Jeg har prøvet så godt, jeg kunne have tændt de lys, der nu var rundt omkring. Ikke lige den lampe om bagved, for den virker ikke længere. Og det her er det bedste indtil videre. Jeg kommer meget snart med en løsning, men igen, der går lige lidt tid. Men det er også kun, når jeg optager videoer så sent om natten her, så det beklager jeg. Udover det, så skal vi altså bare hoppe direkte ind i det. Som sagt, vi skal, så vidt jeg har forstået quizzen, så skal vi gætte, hvem der ikke har spillet for det hold, der bliver vist. Og jeg skal også lige give shout-out til de her 235, som, altså hvis video det er, jeg bruger til at lave den her quiz her. Jeg tror faktisk, alle quizzer, jeg har med i den video her, er fra den her kanal her, så tjek dem ud, hvis det er. Vi ligger altså ud her. Lad os se først og fremmest, hvem har ikke spillet for Bayer Leverkusen? Det mener jeg i hvert fald, at det er Toni Rüdiger, der ikke har. Jeg ved, Schürrle har. Jeg mener også, at Bernd, hvad hedder det, Leno han har. Det er også rigtigt. Toni Rüdiger er det altså. Så 1-1 indtil videre. Real Sociedad, oha. Det, jeg er rimelig sikker på, at det er David Villa i midten her. Jeg er rimelig sikker på, at Bravo har, og jeg er 100% sikker på, at Xabi Alonso har. Så det er altså David Villa, og den var endnu en gang rigtig indtil videre. Så går det meget godt. Lad os se her. Aston Villa, oha. Benteke har. Benteke, det er jeg 100% sikker på, at han har. Kieran Trippier, det er enten Trippier eller Milner. Jeg siger Milner. Fuck, det var sgu forkert. Det var Trippier, okay? Det vidste jeg faktisk ikke. Fair play, den her, okay, well, den er meget nem. Det er selvfølgelig Salah. Den er nok den nemmeste, der har været indtil videre. Ibrahimovic ved vi for kort til siden. Og Ronaldo, ja, han var jo kæmpestor allerede dengang, han var i United. Salah, den er ret, den er sgu ret lige til. Ikke så meget at komme efter. Det er den næste her, FC Porto. Okay. Nej, den er faktisk meget nem. Det er Bernardo Silva. Og det er simpelthen bare fordi, det er ikke fordi, jeg nødvendigvis vidste, at Bernardo Silva ikke havde spillet i Porto. Det kunne jeg egentlig godt have set ham gjort. Jeg ved dog bare, at Hulk har, og jeg ved, at James Rodriguez har. Så igen, udelukkelsesmetoden gør det altså rimelig nemt. Okay, her. Jeg ved, hvor Ronaldum har spillet, og jeg har lyst til at sige, at det er R9, men det må være en snyd, det må være Van Persie, ja, nemlig, fordi det er sådan, man tænker, det er for oplagt at sige R9, men jeg tror faktisk, der er en grund til, at han var der, og det var altså, fordi det var RVP her, og Lazio. Jeg vil sige, jeg tror, det er Balotelli. Det må være Balotelli ude til højre her. Og det er det altså også. Så 6 ud af 7 indtil videre går faktisk forholdsvis godt. Her har vi været der Bremen, men er det, har Mertesacker spillet der, eller er det Kadir, der ikke har? Jeg ved, at Kevin De Bruyne har. Jeg går med Mertesacker. Det var sgu Kadir. Shit. Wow. Okay. Det er rigtigt. Jeg vidste godt. Ja, jeg vidste godt, at Mertesacker spillede der. My bad. Sorry. Den her. Ja, det kan kun være Victor Moses. Ellers var der i hvert fald noget, jeg ikke ved noget om her. Har Victor Moses spillet Palace? What? Okay. I'm sorry. Fair nok, det var så Kyle Walker, der ikke har spillet i Palace. Wow, det vidste jeg slet ikke. Espanyol? Jeg ved det ikke. Zabaleta. Faktisk, jeg har ærligt ingen idé her. Det var faktisk, hvad hedder det, Godin. Jeg havde slet ingen idé der. Marseille, det er Azpilicueta. Eller hvad? Så det er sådan snyder igen, fordi jeg tror, det er rimelig oplagt, deres Pelicueta, men ja, jeg ved ikke, hvem det ellers skulle være. Det er simpelthen Giroud. What? Okay. Nice. Er det Schumacher? Jeg tror, det er Schumacher, der ikke har spillet der. Det er det. Huha. Godt, jeg vil alligevel blive bange. Jeg synes godt nok, vi har fået mange forkerte træk her. Kommer altså tilbage på sporet igen. Den her. Okay. Gareth Bale har spillet der. Har Henderson spillet i Southampton, eller er det Walcott, der ikke har? Jeg tror, det er Walcott, der ikke har. Det var simpelthen Henderson. Wow. Er det? Det vidste jeg overhovedet ikke. Den her til gengæld, jeg ved, Lamella har. Jeg ved, Emerson har. Det kan kun være. Er det Rugani? Jeg kan faktisk ikke huske, hvad han hedder. Jeg mener, det er Rugani. Altså, jeg ved, det ikke er ham. Så ja, den er så enkel den her gang. Heldigvis. Puha. Okay. 15'eren. Hvem har ikke spillet i Hoffenheim? Har Sigurdsson spillet i Hoffenheim? Det er i hvert fald ikke Firmino. Er det måske? Jeg går med Özil. Det kan være en snyder. Det. Okay. Nå. Vi skal simpelthen. Okay, det er sådan en, hvor man selv skal ind og finde ud af det. Well, okay. Lad os lige hurtigt gøre det så. Yes, I kan se det herude. Han har ikke spillet i Hoffenheim. Han har spillet for Schalke, Werder Bremen, Real Madrid og så Arsenal, som han stadig gør den dag i dag. Det vil så sige, at det er Gylfi og, hvad hedder det, Firmino, der har spillet i Hoffenheim. Okay. Så den fik vi heldigvis rigtigt. Så hvad fik vi forkert? Vi fik den her forkert med Trippier, og vi fik
den her, der nåede jeg lige at ændre til Van Persie i sidste øjeblik, fordi jeg nok tænkte, at Annie var for obvious. Den her, den fik vi rigtig, og hvad fik vi her? Ja, den her. Det, hvis jeg tænker mig lidt meget om den her, så havde jeg nok fået den rigtige, for at være helt ærlig. Den her, jeg havde ingen idé om, Victor Osa spillede i Palace. Og jeg ved ikke, om det er dumt af mig, men jeg havde overhovedet aldrig gættet det. Altså, selv nu sidder jeg virkelig og tænker, kan det virkelig passe? Han har sgu... Wow, han startede faktisk i Crystal Palace tilbage i 2007, Victor Moses. Okay, fair nok. Den her fik vi så også forkert. Her, der havde jeg havde absolut ingen idé. Jeg ville have gået med enten Zabaleta eller Godin. Jeg gik så også med Zabaleta, men det var faktisk Godin. Den her, det kunne jeg lige... Altså, det var ren tilfældighed. Jeg havde absolut ingen idé overhovedet. Den her, igen, så sidder jeg her og kigger... Har Azpilicueta virkelig spillet i Marseille? Det var simpelthen der, vi hentede ham fra. Hvorfor har jeg ikke tænkt så langt? Hvorfor var jeg overbevist om, at vi hentede ham fra en eller anden random spansk klub? What the fuck? Så var der den her igen. Jeg var i tvivl om, det var enten Henderson eller, hvad hedder det, Theo Walcott. Jeg tror, jeg automatisk tænkte sådan inden i hovedet, at det nok ikke var Henderson, fordi ja, han er kommet til Liverpool, og ikke engang for at lave en joke, men Liverpool henter jo ofte spillere i Southampton, så jeg troede bare, jeg tænkte, han har sikkert spillet for dem. Og så fik jeg vist resten rigtigt, så vidt jeg husker. Jeg vil ønske jeg faktisk sådan, jeg prøvede at tælle sådan undervejs, hvor mange jeg fik rigtigt, og mange jeg fik forkert, men til sidst så tabte jeg simpelthen bare tråden, fordi der var så mange jeg fik forkert, og jeg var sådan, what? Så jeg ved ikke, jeg håber, at jer, der ser videoen, I kan jo nok lige hurtigt tælle, hvor mange jeg fik rigtigt. Jeg håber forresten, at I selv sidder og spiller med derude, altså I må endelig gerne sidde og spille med, og please bare være ærlig nede i kommentarerne, hvor godt I klarede jer. Altså, var I bedre end mig? Var I dårligere end mig? Lad mig høre det. Men skib med det. Vi hopper videre. Næste quiz her, det er Guess the Manager. Så vidt jeg har forstået på videoen, så skal vi gætte, hvilken manager det er, der er tale om på baggrund af de klubber, der bliver vist. Så der bliver f.eks. vist, lad os sige, så bliver der vist Inter og Real Madrid og United osv. Det var et dårligt eksempel. Jeg prøver at vælge Mourinho, men han har jo trænet sådan 1000 klubber. Men you get the point, så kommer logoerne frem, og så skal jeg gætte, hov, det er den her træner, fordi det er ham, der har trænet de her klubber. Så lad os bare tage hul på den. Den første her, han har altså trænet Mainz, og han har trænet Dortmund. Det må være deres nuværende træner, Tuchel. Det er det eneste, jeg kan komme på. Det var det også. Okay, Thomas Tuchel. Det var godt, det var ham, fordi jeg sad virkelig og tænkte, jeg har ingen idé ellers. Reading, Liverpool og Swansea. Gæt dig på, der står 2010-2012. Jeg vil sige, det var Brendan Rodgers, men hvorfor står det på den måde? Okay, det var Brendan Rodgers. Det er bare fordi, der står 2010-2012. Var han virkelig træner i Swansea til 2010-2012? Det kan sgu godt passe, egentlig. Eller var han ikke? Jeg mente bare, han var efter Liverpool. Men skal jeg være helt ærlig? Det kan sgu godt være, det er mig, der er forkert på den. Oh well. Det var i hvert fald Brendan Rodgers, så vi gættede rigtigt, kan man sige. Det forvirrer mig bare de der tal, der står deroppe, men det kan godt være, det er mig, der er helt gal på den. United, Real Madrid og Chelsea. Jamen, altså det kan jo ikke være andre end Mourinho, som jeg lige har brugt som eksempel før. Og det er det selvfølgelig også the special one. Endnu en gang husk på, spil med derude endelig, hvis jeg har lyst selvfølgelig. Hvis jeg har lyst til at spille med, så gør det gerne, og så bare lov mig. Hvis I vil skrive i kommentarer, hvor mange fik rigtigt, så bare vær ærlig. Der er ikke noget galt i at få nogen forkert. I så, hvor dårligt det gik for mig før. Næste her, vi har Valencia, Sevilla og Spartak Moskva simpelthen. Jeg har ikke nogen idé. En eller anden spansk træner. Det er Unai Emery. Jeg vidste ikke, at Emery havde trænet i Spartak Moskva. Okay, jeg vidste faktisk ikke, at han havde trænet i Valencia. Jeg vidste selvfølgelig, at han havde trænet i Sevilla, det er jo klart. Men man kan så... Well, okay. Den er jo sådan set fra... Den er fra nylig, så at de ikke har taget Arsenal med, det er egentlig lidt snyd. Jeg havde troet, at det var alle klubber, en træner havde trænet, der skulle med. Men ja, så ville der også have stået flere klubber under Mourinho før, så ville der også have været Inter og Porto osv. Det giver selvfølgelig mening. Oh well, whatever. Vi har AZ Alkmaar, vi har Bayern München, og vi har Barcelona. Puha, jeg har ikke nogen idé. Sådan helt ærligt, jeg har ikke nogen idé. Luis van Gaal. Igen, de viser lige de der... Jeg tror, min hjerne ikke rigtig tænker over, at den også, at det også kan have trænet andre end de klubber, der vises. Fordi hvis den også er vist United, så havde den været så oplagt. Altså, så var der ikke noget problem med at gætte den overhovedet. Men der sidder man og tænker, hvad fanden kan det være? Sunderland, Manchester United og Real Sociedad. Ingen tvivl om det der, det er David Moyes, som... Ja, man kan egentlig sige, at da han kom til United, så gik det egentlig bare ned, at han var træner for både Sunderland og Real Sociedad, hvor det gik af helvede til bagefter. David Moyes, den var der trods alt ikke så meget tvivl om. Her har vi Lazio, Inter og Manchester City. Okay, er det en Pellegrini? Vi er ude i der, det er mit eneste bud. Nej, det er selvfølgelig Mancini, Roberto Mancini. Okay, fair nok.
Her har vi Tottenham, vi har Chelsea, vi har Porto. Det er selvfølgelig ingen andre end André Villas-Boas. Den er slet ikke i tvivl om, der vi lader den bare tælle ned. Overhovedet ingen tvivl. Jeg kommer ikke engang til at tænke på, jeg ved ikke hvor smart det er, at jeg sidder og gætter på dem før. Fordi det kan godt være, at der er nogen af jer, der sidder derude og måske prøver at regne ud, og så siger jeg bare, hvem det, hvad svaret er, før jeg overhovedet ved det, ligesom jeg for eksempel gjorde her med André Villas-Boas. Så lad mig lige høre det ned i kommentaren, er det irriterende, at jeg gør det? Vil I gerne have, hvis jeg rent faktisk spiller med, at I har lidt mere tid, fordi så kan jeg bare vente til den siger et sekund tilbage, og så kan jeg sige mit svar, også selvom jeg godt ved det på forhånd. Det er bare, lad mig høre, hvis jeg til det, fordi det kan jeg godt sidde og tænke over lige nu, det er måske lidt dumt. Her har vi altså en, der har trænet Bari, vi har trænet Juventus, og han har trænet Chelsea. Mit umiddelbare bud, det er Conte, Antonio Conte. Det er i hvert fald en eller anden italiensk træner, og det var selvfølgelig Antonio Conte. Skide godt. Så er vi med på den. Det tror jeg bare, hvis jeg ved svaret fra nu af, så lader den bare tælle ned til et sekund tilbage, og så lader den løbe ud. Jeg ved allerede svaret til den her nu, med de klubber, der er der. Den er faktisk sådan ret obvious for en gang skyld. Et sekund tilbage, og det er selvfølgelig Roberto Martinez. Yes, sir. Han vandt jo et FA-Cup'en med Wigan. Så det var den quiz. Igen, hvor mange fik rigtige? Det er sgu et godt spørgsmål. Jeg har den sidste her. Gæt spillerne, eller gæt holdet ud fra, hvilket land deres forsvarsspillere er fra. Den er fra den 21. juli, så den er faktisk forholdsvis ny. Den er ikke engang en måned gammel endnu. Så lad os tage hul på den. Så vidt igen, jeg har forstået quizzen her, så er det ligesom her, I kan se herop i højre hjørne, der bliver lige vist. Der bliver så bare vist de fire bagerste her, eller lige over målmanden selvfølgelig. Og der bliver bare vist nationaliteten på dem, og så skal jeg selvfølgelig gætte, hvad holdet er ud fra de nationaliteter. Så det tænker jeg faktisk er meget sjovt. Det er sådan en quiz, man sådan, der både er, kan være rigtig udfordrende, og også kan være rigtig, rigtig nemt. Så lad os se, hvad der sker. Vi lægger altså ud med den første her. Fire spanske spillere. Er det bare mig, eller kan det være hvad som helst? Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Real Madrid? Det er simpelthen, okay, man kan sige, det giver selvfølgelig mening, fordi de kører den der med, at de kun vil have baskiske spillere. Okay, den var lidt med. Okay, fair nok. Næste her, det kan næsten kun være Manchester United, for de har Ashley Young, Luke Shaw, de har Bailey, og de har Lindeløf inde i forsvaret. Igen, undskyld, jeg kom til at sige svaret før, men det var fordi, jeg ville gerne prøve at nævne spillerne også. Men så lad mig lige høre det endnu en gang. Hvad hvis det er sådan noget her? Vil I så stadig gerne have, at jeg sidder og venter med at sige svaret, eller synes I, det er fedt, hvis jeg sådan også prøver at nævne spillerne på? Det, igen, lad mig bare lige høre det, fordi jeg vil selvfølgelig gerne gøre det, så det er fedest for jer at sidde og se med. Men igen her, ingen tvivl om, at det er Manchester United. Man kunne selvfølgelig sige, okay, ja, nu er det selvfølgelig Wan-Bissaka, men altså, om det er Young eller Wan-Bissaka. Altså, den var selvfølgelig lige til at gætte stadig væk. Den næste her, hvem er det her nu? Hvorfor kan jeg ikke gætte det her? Jeg vil næsten sige, at det er Schalke måske. Caligari, jeg har ikke lyst til at prøve til det navn, der er Nastasic og Sarne. Sané, ja, tror jeg, det skal udtales. Og det var faktisk rigtigt. Den eneste grund til, at jeg kunne gætte det, det er, fordi jeg vidste, at Nastasic spillede i Schalke, og så tænkte jeg bare, okay, hvis der så må være to tyske spillere på højre venstrebakken, det sådan gav mig bare lidt mere confirmation i, at det nok var Schalke, og så giver det selvfølgelig også mening, at den sidste spiller er Sané. Så den fik jeg rigtig heldigvis. Den her, okay, den ved jeg godt. Den ved jeg godt. Den tror jeg også, at der mange af jer nok skal gætte. Ikke så mange tvivl om det. Igen, det her det er selvfølgelig PSG. Munir, Thiago Silva, Marquinhos og selvfølgelig ingen andre end Juan Bernat ude på venstre bakken. Næste her. Femte. Okay. Kan vi vide om det her? Jeg er en argentinsk forsvarsspiller. Jeg har ved det faktisk ikke lige umiddelbart. Paulista, Puccini, Garay og Garay. Valencia. Okay, fair nok. Den havde jeg nok ikke gættet i hvert fald. Den næste her, wow. Hvad er det her nu? Det er irriterende, fordi jeg ved, hvem forsvarsspilleren, fra det der land til højre er. Men hvad holdet hedder? Ja, hvad fanden er det nu? Nå, okay, det var faktisk, okay, nej, glem det. Det var faktisk overhovedet ikke det, jeg tænkte på, det var. Glem det. Den næste her, en brasiliansk venstreback og tre andre forsvarsspillere, der er fra Tyskland.
Ja, det er jo en tysk klub, i hvert fald. Spørgsmålet er, om det bare er Bayern München. Det var det ikke, det er simpelthen Bayer Leverkusen. Hold da, wow, den her quiz, den er faktisk meget, meget sværere, end jeg troede. Og igen sidder jeg her og tænker, what? Hvem er det her? Frans Vensterbak, Frans Centerbak. Altså, umiddelbart er det jo en fransk klub. Er det Marseille, siger jeg bare. Whatever. Absolut ingen idé. Det var Marseille. What? Hvordan gættede jeg det der? Hvordan gættede jeg det der? Det var et fuldstændigt, det var bogstaveligt talt. Jeg sagde bare et random fransk hold. Jeg tror, grund til, at jeg sagde Marseille, det var, fordi vi havde dem tidligere i den første quiz. Ellers havde jeg absolut ingen idé. Fuck, hvor genialt, jeg bare gætter dem på grund af det. Okay, det her, det ligner noget tyrkisk. Jeg vil umiddelbart sige, at det var Galatasaray. Eller Fenerbahce. Eller et andet tyrkisk hold. Jeg ved godt, det er lidt snydt, jeg nævner flere hold. Ah, det var, okay, jeg skulle så lige til at sige, jeg skulle undre mig, at det var Beşiktaş, det tredje store tyrkiske hold, jeg så ikke nævnede. Igen, det kunne have været en af de tre, fordi jeg vidste faktisk ikke, hvem det skulle være, men det kan selvfølgelig mene, jeg ved, at Vida spillede der. Men det var bare, fordi de havde to backs fra Tyrkiet, så det var oplagt at sige, at det var, ja, de to, jeg sagde, eller så var det så selvfølgelig den tredje, som jeg ikke nævnte. Her har vi en spiller fra Ungarn i midten. Og så to tyske backs og en fransk forspiller. Jeg ved godt, hvad holdet er. Jeg kan ikke huske, eller altså, jeg ved ikke, hvad holdet er, for ellers ville jeg gætte det. Men jeg ved det godt, når jeg ser det. Og det er selvfølgelig Rasenballsport Leipzig. Den kunne jeg godt have gættet, fordi jeg vidste godt, at der var en tysk Bundesliga-klub med en ungarsk forspiller nede i forsvaret. Men jeg kan ikke huske, hvem at det var. Well, det gik meget op og ned. Der var nogle gange, hvor jeg tænkte, nu kører det bare, nu har jeg styr på det. Og så var der virkelig nogen, der var sindssygt svære at gætte. Whatever, sådan er det. Man kan ikke vinde hver gang. Men jeg håber i hvert fald, at I nyt at se den her video her. Vi prøver igen med noget quiz den her gang. Undskyld, jeg stoppede videoen så meget og blev ved med at sidde og snakke til jer. Det er ikke noget, jeg vil gøre så meget i fremover. Det er selvfølgelig bare fordi, at jeg har nogle spørgsmål til og måde, jeg kan forbedre videoen på, fordi det kan godt være, at I sidder derude og tænker, Krofse, kunne du ikke godt please bare lære at spille med, eller det ene eller det andet forslag, jeg har. Det er derfor, jeg lige stopper op og siger, hey, jeg kan godt forstå, hvis nogen af jer synes, det er et problem. Lad mig høre, hvis I synes, det er det, så skal jeg nok ændre det til fremover. Så det var sådan set bare derfor. Så igen, lad mig høre, hvad I tænker om det. Synes I, det er fint? Skal der gøre det på andre måder, eller en bestemt måde, jeg burde gøre det på? Endelig, bare skriv det ned i kommentaren. Og det, så er der ikke så meget andet at sige end tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Igen, vi prøver med noget quiz her. Jeg håber, at I er nyt at se det, og jeg håber, at det er noget, der kan vare ved, fordi jeg synes faktisk, det er virkelig sjovt at lave det. Det er virkelig, virkelig sjovt at sidde og teste ens egen fodboldviden. Også selvom det er sådan nogle fuldstændig ligegyldige ting som det her, som man jo ikke rigtig behøver at vide, kan man sige. Så hvis I synes, det er fedt med de her quizzer her, så glem endelig ikke lige at gå ned og smide like på videoen, og lad mig høre, hvad I tænker om det hele, fordi bare så længe man får lidt godt feedback, så giver det en mega meget lyst til at fortsætte med at lave det. Så ja, med at jeg kan sige en tusind tak, fordi alt I som alle sammen endnu en gang, hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.